Okay, jeg vil ikke sætte den oven i alt dit mide. Filmer eller? Ja. Der er mere mide. Nå, jeg har ikke set den her. Prøv at se. Vi er gået så langt med vores Hjalte og Malte. Vi er gået så langt med den joke, at vi nu har fået lavet vores studietrøjer med Hjalte og Malte navne på. Ej. Det er det, jeg mener, vi altid filmer alting sådan her. Man kan ikke se noget af os. Hvert frikvarter så skal vi rydde op på vores skole. Men der er ikke noget at rydde op, så det er meget sådan noget hygge. Ja, det er virkelig sådan noget. Så blev der rent her. Jeg har også... Ja, har du også. Jeg har også spist en mide. Så var lige frodet den midler. Ej, jeg gad faktisk ikke godt vise den. Vil du ikke fiske det op af skraldet? Nej. For... Hvad hedder det? Hvad hedder det? En lydoplevelse? Auditiv oplevelse. Auditiv oplevelse coming. Forestil dig en chokolade. Mælkechokolade Nej, den var med mørk. nød. Mørk chokolade med nødder. Sådan en lille snack efter aftensmaden. Rigtig Som du lækkert. lige godt kunne tænke dig. Nødder og kokos. Forestil dig så fucking mange midder på. Som du opdager, efter du har taget den første bid. Så er det pludselig ikke så lækkert mere, var. Det er lige sket. Men, og det værste var, at det var ikke mig selv, der opdagede de der lyder. Det var faktisk Palt, der sagde til mig, er det ikke en fucking levende fuck? Ordret. Jeg havde jo ikke travlt med at få det ud. At det ikke er en fucking levende fuck, du sidder og froder. Og så spyttede hun det ud her på bordet. Ja, men nu har jeg taget det op. Så. Men der er ikke noget vand. Ja. Forestil En dig. god vandhane. Du bor så godt. Hvad er der sket de sidste 3 måneder? Vores sovn blev lukket. Vi var i Berlin. Nå ja. Jeg putter et link i den her bio til en video af vores ferie i Berlin, og den skal I simpelthen se. Og så er der sket det her. Nej! Nej! Do you have need for speed? No. I have need for lead. Stem venstre. Idiot. Køller og bat. Køller og bat, det skete inden for de sidste 3 måneder. Jeg tør aldrig gå hjem til Isabelle. Fordi når jeg kommer, så står de bare klar med køller og bat, ikke? Jeg har været på kroophold med overnatning. Og hvad var det, der ikke var inklusive fri bar? Mokai. Så hvor meget skal min morfar nu betale for Mokai? 2.100 kroner. 2.600. Til mere, end jeg betaler i husleje. Det skal min morfar betale for de Mokai, der blev drukket den aften. Af dig. Nej, jeg drak 1. Ja. En dyr en. Okay, her kommer en lille fortælling om Jakob Håndsprit. POV, du er Jakob Håndsprits bedste kammerat fra KU. Der sidder 2 flipper-idioter herovre. Vi er ikke med i KU, men du er med i KU. Hallo, bro. Ja, bro. Hvis ham der er med i KU, er han så ikke hele tiden sammen med Jakob Håndsprit? Jakob Håndsprit! Hvor jeg dog hader Jakob Håndsprit. Bro, det må du ikke sige, det er jo hans bedste ven. No. Ej. Ej, jeg hader ham jo heller ikke. Jeg er ligeglad med Jakob Håndsprit. Nå, jeg hader ham. Ja, jeg hader ham. Jeg hader ham altså. Føj. Hvor mange midler tror der i den der pose muffins? Ej, det er også mega ulækkert. Ja. Er det outro-tid? Jamen, jeg vil også bare lige sige det der med, at jeg tissede på gulvet. Nå ja. Jeg har også haft blærebetændelse jo. Jamen så fortæl, i stedet for at sige det til mig. Men vil du ikke fortælle det? Det synes jeg er Solvej har haft blærebetændelse og har tisset på gulvet. Uafhængigt af hinanden. Det ene var ikke grineren, det andet, det var fucking sjovt. Ja. Skriv ned i kommentaren, hvad I tror, der var mest grineren. Om det var at have blærebetændelse, eller om det var at tisse på gulvet. Ja. Så vil vi godt sige tak for denne gang. Krænkelseskulturen er gået for vidt. God weekend, Mads! God weekend, Mads!